Så håber at vi får nogle gode forbindelser, og jeg vil give Mike videre til vores 2 tale. Så vær klar derude og lyt godt efter. Hej, jeg hedder Marie, og ved siden af mig sidder Cecilie, og det er os, der er de 2 lejrchefer for Spejdernes Lejr. Og vi er så heldige, at vi har fået mulighed for at sende en hilsen til alle jer, som lytter med på vegne af lejren, og de faktisk 500 frivillige, som lige nu er i gang med at planlægge Spejdernes Lejr 2026. I den her weekend har I en helt særlig chance for at øve noget af det, som vi synes er noget af det vigtigste i spejderlivet, nemlig at række ud og være nysgerrig og lytte og samarbejde. Det er egenskaber, som I kommer til at bruge både lige nu, men også i resten af jeres liv, både til spejder og i skolegård. Når I chatter over internettet eller sender jeres første hilsen til en spejder langt væk, måske endda i et helt andet land, så gør I lige præcis det, som spejderlivet handler om. Det handler nemlig om at tage ansvar, hjælpe andre og være nysgerrig. Og Jota handler selvfølgelig om radio, og det handler selvfølgelig om internet, men mest af alt så handler det om mennesker, og det handler om at forbinde mennesker med hinanden. Om at undersøge forskelle og ligheder og finde sin plads og være en del af et fællesskab, hvor alle er lige meget værd. Fordi fællesskab er ikke kun noget, vi deltager i, det er noget, vi skaber sammen, når vi bidrager. Så nu giver jeg lige midten videre til min makker, som er Sille. Det er faktisk, at vi skal gå højt op, når vi snakker. Det kender I helt sikkert allerede fra jeres hverdag. I spejderbevægelsen findes der rigtig mange fællesskaber. Der er faktisk 50 millioner mennesker over hele verden, som er med i det her spejderfællesskab. Det synes vi, Maria og jeg, er ret vildt at tænke på. Og alene her i Danmark, der er vi cirka 70.000 spejdere. Det er rigtig mange. Men dem, I nok kender bedst, det er dem, som I er i patrulje med til hverdag. Eller har været i patrulje med tidligere. Det kan være på spejderløb eller på kurser. Og det er fordi, at patruljen er noget helt særligt. Her er der plads både til det sjove og til det udfordrende, og det er lige netop det samarbejde, som vi alle sammen vokser helt vildt meget af. I er hver især en del af et større fællesskab. Først og fremmest patruljen, så jeres egen gren, herefter jeres spejdergruppe, jeres division eller distrikt, osv. osv. Spejderbevægelsen består med andre ord af 50 millioner mennesker, som vi er i fællesskab med, og vi rækker ud over noget, som er meget større end den enkelte spejder. Sammen er vi med til at forme en verden, hvor de principper, som spejderbevægelsen bygger på, spiller en helt afgørende rolle. Vi tager ansvar for andre, vi passer på naturen, og en god ven og turde sige vores mening, når vi er sammen med andre. Samtidig så respekterer vi og lytter vi til andre. Det er principper, som går igen, også når vi er sammen med de 500 andre frivillige i Spejdernes Lejr, som bruger tid på at planlægge, hvordan vi sammen får en helt fantastisk Spejdernes Lejr til næste sommer. Og så vil jeg give ordet tilbage til Marie igen. Tak, Sille. Og det kan jo godt blive sådan lidt meget med alle de der flotte ord om fællesskab og samarbejde, og heldigvis så handler spejder også om at handle og prøve noget nyt, selvom det kan være lidt skræmmende. Og det er måske særligt, når vi står med ukogt pasta i regnvejr, og ens sovepose er lidt gennemblødt, at fællesskabet virkelig kan mærkes. Eller når patruljen hæpper med, fordi at man er kommet til med bævrende ben at kigge ned fra toppen af et træ, som man er kommet til at klatre op i. På spejdersprog hedder det learning by doing, andre kalder det også learning by burning. I et trygt fællesskab, hvor patruljekammerater har ens ryg, er det lettere både at hoppe ud i mudder til knæene, men også at fortælle, hvis noget er lidt svært. Og Cecilia og jeg har begge to været vejledere på ungdomslederkurser i 10 år, så vi har både på vores egne kroppe og med vores helt egne øjne set, hvordan et stærkt fællesskab kan gøre det umulige muligt. Det er også den indstilling, som vi håber, at I vil tage med på Spejdernes Lejr, hvor vores frivillige nu er i gang med at planlægge og holde fast 800.000 aktivitetstimer. Der bliver med andre ord rigtig gode muligheder for at teste learning by doing af, og gennem aktiviteter øve samarbejde, kreativitet og lederskab og få nogle oplevelser, som I kan tale om rundt om lejrbålet. Ikke bare på Spejdernes Lejr, men de næste måske 10, 20, 30 år med jeres venner. Vi kan blandt andet lige i dag løfte sløret for, at der skal bygges en robot på underlejrdagen, hvor alle giver gode idéer, alle hjælper hinanden, og resultatet er sjovt nok noget, ingen af os kunne have lavet alene.
Til spejdermødet kan I være med til at diskutere, hvordan vi passer godt på klimaet og på naturen, eller være med til at møde nogen, som også arbejder og brænder for, hvad et godt børne- og ungdomsliv er. Her er der fokus på, at vi skal lære at lytte og spørge og sige vores mening, mens vi respekterer andre, og faktisk med andre ord opleve, at det demokrati, som spejderbevægelsen også er, det lever også i samfundet rundt omkring os. Og så er der selvfølgelig også alle de ting, vi kender og elsker, og måske har prøvet før. Som at spise ukogt pasta, prøve at finde vej på kortet, pionere en indgangsportal, eller hjælpe med madlavningen over bog. Og hvad vil du gerne sige nu, Sille? Jamen tak. Jeg tror, jeg vil sige, at det vi øver her, altså både til Joti, og når vi tager på spejdernes lejr, det handler ikke kun om en weekend eller en sommerlejr. Det handler om, hvordan vi møder verden og de mennesker og udfordringer, der krydser vores vej. I ved det helt sikkert allerede. Det gælder både, når vi har spejdertørklædet om halsen, og når vi ikke har. Altså når vi render rundt i skolen, eller derhjemme, eller til fodbold. At vi hjælper en kammerat, vi passer på naturen, vi deltager i de samtaler, vi omgiver os med, eller tænker over de handlinger, vi gør. Alle de små ting, der gør os til bedre spejdere, men også til bedre mennesker sådan helt generelt. Det summer alt sammen op til det samme, og måske vi gentager os selv bare en lille smule her. Fællesskab er ikke noget, vi får. Det er noget, vi skaber hver gang vi hjælper, lytter og tager ansvar for det. Vi skal aktivt deltage i de her virkelig stærke fællesskaber. Og så som dronningens nytårstale her, så møffer jeg lige med det sidste papir. Og inden jeg runder helt af, så tror jeg bare, at jeg vil sige, at når vi er sammen med vores mange andre frivillige, der planlægger spejdernes lejr, Maria og jeg, så skaber vi rammerne for et fællesskab. Men det er ikke kun op til Maria og jeg og alle de andre ledere, I møder til hverdag, at sikre, at I får mest muligt ud af de mange muligheder, som er på spejdernes lejr. Det er også dit ansvar og dine spejderkammeraters ansvar, at I får noget godt ud af spejdernes lejr og Joti arrangementet i dag. I kommer blandt andet til på spejdernes lejr at kunne mødes med andre spejdere fra hele Danmark, udfordre hinanden i underlejrenes lejrlivsområder, bytte spejdermærker med godt 4.000 spejdere fra andre lande, og selvfølgelig få oplevelser for livet og mærke fællesskabet i lejrbålet skær. Derfor håber vi også, at når I i dag sender jeres hilsen ud i hele weekend eller til hele verden, så husker I og oplever I, at det ikke bare er en aktivitet med en radio, men at det er et kæmpe spejderfællesskab I er en del af, og det rækker langt ud over jer selv. I er også meget velkommen til at invitere dem, I taler med i den her weekend med til spejdernes lejr. Vi håber, at så mange som overhovedet muligt har lyst til at være med i vores fællesskab næste sommer. Og så håber vi også, at til næste sommer kommer det ikke bare til at være os, der mødes, men også nogle af alle dem, som I har talt med i dag, som vi kommer til at se på skibakken i Hedeland. Og sammen glæder vi os til at svinge med alle vores spejdertørklæder og opleve, hvordan tusindvis af spejdere kan skabe noget helt vildt stort. Små og store handlinger, der gør en forskel. Tak fordi vi måtte tage af jeres tid. Rigtig godt. God fornøjelse med Joti. Jamen, tak for, at I tog jer tid til at holde tale for os. Tak for de bevingede ord. Vi glæder os alle sammen til næste gang, at vi skal mødes, i hvert fald med jer. Det